Mit navn er Stephanie Chen Gundorf, og jeg er nyudnævnt solodanser ved Den Kongelige Ballet, og jeg danser sylfiden i sylfiden. Og det her, det blev min debut på gamle scene. Det er jo kæmpestort at lave sylfiden. Vi har sådan en liste op på 5. sal med alle dem, der nogensinde har lavet sylfiden, og det er lidt stort at sådan skulle være på skuldrene af de kvinder, der kom før en, og sådan bære det videre. Forestillingssylfiden handler om James på hans bryllupsdag. Han skal giftes med Effie, som han har kendt siden sin barndom. Men han udviser meget usikkerhed, fordi han natten inden hans bryllupsdag drømmer om sylfiden. På ligesom bryllupsdagen møder han så også en heks, og han pisser lidt heksen af, fordi heksen vil bare gerne varme sig ved kaminen. Men det kan James slet ikke holde ud. Han sender hende ud. Og så kan man sige, at heksen ligesom nu bærer nag over for James. Sylfiden bliver ved med at dukke op i løbet af den her hans bryllupsdag. Og til sidst så tager han det valg at følge efter sylfiden ud i skoven. Og ligesom efterlader Effie og sit eget bryllup. Ude i skoven, der har James er faktisk meget godt sammen med sylfiden, men han opdager, at han ikke må røre ved hende. Han må ligesom ikke eje hende. Og det frustrerer ham meget. Og så møder han heksen igen, og så beder han heksen om at finde en løsning. Hvordan kan jeg ligesom komme tættere på sylfiden, så hun ikke bare er et luftbillede? Heksen forærer så James det her sjal. Hvad James ikke ved, det er, at heksen har forgiftet sjalet. Så i det helt store klimaks i balletten, der forærer James det her sjal til sylfiden. Og det ender med så at være hendes død, fordi at hun mister sine vinger og bliver blind. Det er en tragedie. Det er en stor tragedie. Det er en meget romantisk tragedie. Jeg kan rigtig godt lide at danse sylfiden. Jeg synes, trinene er vidunderlige. Man kan mærke, at Bourneville har gået meget op i musikalitet, men også musikaliteten i mimescener. Det er som om hver eneste jeg, dig, elsker, svæver, det står nærmest i noderne, hvornår vi skal gøre det. Og det føles, når jeg laver det, så føler jeg, at det er sådan underlægningsmusikken til min følelse, ikke? Og så bliver det rigtig stort, eller det bliver lille, eller sådan. Jeg synes bare, at mimescenerne er så gode. De er så gennemtænkte af Bourneville. Sylfiden laver jeg, der er anderledes end Effies jeg, der er anderledes end James' jeg. Altså, vi arbejder virkelig dybt med de her nuancer, og vi går meget op i det. Sylfiden er jo, altså det var jo arvesyl, den er så ikonisk, og jeg tror, den får lov til at leve så længe, fordi den kan fortolkes på så mange måder og på så mange niveauer. Det er lidt tidsløst, det der, tager man nu de rigtige valg, og skal man følge efter sin længsler, eller skal man gøre det, alle andre siger det rigtige. Og det virker til, at det er noget, vi hver generation stadig forholder os til, og skal afgøre med os selv.